har man en ske, hvor man har monteret et mønt. For den går op. Men det der sker, når man monterer et mønt i et smykke, eller en ske, eller en, i andre ting, er at dem, der er møntsamlere, de giver dig ikke det her. Fordi de skal have et mønt, de kan, hvor der ikke er nogen, fordi den bliver deformeret, lige så snart man løder den på noget. Så det her er mere pynt. Ja, så for at, når for eksempel når de har fået noget ind til vurdering, så kigger så for at hvis de ikke lige med det samme ved, hvad det er værd, hvis de ikke lige med det samme kan give en vurdering, så kigger de simpelthen ind på deres database, de har inde på Lavs.com. Så kan de se, hvad alle de andre genstande, som har været på auktion der, hvad de har gået for. Så kan de så sammenligne med det og sige så, hvad den genstand du har med er værd. For eksempel, jeg havde nogle uger med, og nu kigger hun på nogle uger og ser på, hvad de er gået for før. Ja, her så kigger Maria så på sølvstempler, og så kigger hun så på en hjemmeside, hvor der er sølvstempler, så kan hun finde ud af, hvornår den er lavet, hvem der har lavet den, og hvor den er lavet. Kan hun også se, hvor stor lødighed det er, og det betyder, hvor mange procent ren sølv det er. Sølvkravet er det. Men i hvert fald, du har en materialværdi på 350-340, ikke? Men jeg synes jo, den er interessant, ikke? Men så spørgsmålet, er den interessant, så den har 1000 kroner, eller den har den 2000 kroner, eller hvad har den, ikke? Det skulle vi nærmest næsten to diskutere og se, om vi kunne finde nogle flere auktionsresultater, ikke?